Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Lidt sne på træningsbanerne generer ikke AGF-spillerne, så længe det bare ikke minder om de mængder af sne, som spillerne kæmpede mod i kamp mod AB, som AGF tidligere på ugen vandt med 3-0. AGF TV ser frem mod efterårssæsonens sidste hjemmekamp mod Silkeborg med en af målscorerne for kampen i Aalborg, Stefan Petersen. Stefan, I vinder i Aalborg. Hvor vigtigt var det for jer som hold at få de her 3 point efter nogle kampe, hvor I ikke lige har fået fuldt udbytte? Det var super vigtigt for holdet. Og for selvtilliden, og for fansen selvfølgelig. Det er ikke sjovt at tabe 4 kampe i træk. Så vi forventer den der, det er perfekt. Og så var sådan en bane, og vi viser god vilje, synes jeg. Og så venter Silkeborg i efterårets sidste kamp. Hvad forventer du egentlig af den kamp? Jamen, jeg vil have 3 point. Det vil vi alle sammen. Og det håber jeg også, vi får. Altså, vi kan tage en masse med for OB-kampen, og den fight og den vilje, og den måde, vi holder bolden på, så synes jeg, at ser lovende ud for den kommende kamp, og så håber jeg, at vi kan score. Og hvis alle andre resultater flasker sig, ja, så kan AGF faktisk ende efteråret i top 4, men det er tilsyneladende ikke noget, som Stefan Petersen har tænkt på. Og det vidste jeg faktisk ikke engang, men når du siger det, så lyder det meget godt faktisk.